Hvis du tror, at kryptovaluta kun bruges til kriminalitet, at det er en stor boble, eller at du allerede er for sent ude, så er du ikke alene. Hvad nu hvis jeg sagde, at mange af de ting, du har hørt, slet ikke passer? Når noget lyder for godt til at være sandt, så er det ofte også sådan. Men det modsatte gælder også. Bare fordi noget lyder for skræmmende til at være sandt, betyder det ikke, at det er sandt. I dag vender vi de 5 største myter omkring kryptovaluta og giver dig fakta, du kan bruge til noget. 5 myter! Jeg har kun brug for 1. Krypto, det er til svindel og narko og skattesnyd, mand. Hvad mere behøver man at vide? Kryptovaluta bruges kun til kriminalitet. Ja, det er en klassiker. Og det er en myte, som virkelig bare hænger ved. Men i virkeligheden udgør ulovlige transaktioner en meget lille del af det samlede kryptomarked. Og modsat hvad mange andre tror, er blockchain faktisk langt nemmere at spore end kontanter er. Krypto har ingen reel værdi. Nej, der er rigtig mange, der har det svært ved, at det ikke er fysisk. Men det er dine MobilePay-penge heller ikke. Kryptovaluta får sin værdi fra sin funktion, nemlig den decentrale teknologi, sin globale adgang og sin frihed fra banker. Det er her, hvor du skal tænke kryptovaluta som dit eget digitale ejerskab, uden noget mellemled. Så det er det, du ejer. Det er alt for sent at komme i gang. Overhovedet ikke. Hvis kryptovaluta var internettet, ville vi stadigvæk være i det, der svarer til starten af nullerne. Så lige før smartphones, sociale medier og e-handel eksploderede. Så der er stadigvæk masser af muligheder for dem, der begynder at handle nu og handle klogt. Kryptovaluta er en boble. Ja, prisen svinger. Det vil jeg godt give ret i. Men teknologien er ikke en boble. Nej, tværtimod. Den er i konstant udvikling. Ligesom internettet overlevede .com-krakket og ændrede verden. Man skal være ekspert for at begynde. Altså, jeg tror for 10 års tid siden, der tror jeg, du skulle være ekspert i datalogi for at komme ind på de rigtige børser. Men i dag er det nemmere end nogensinde. Der er rigtig mange apps, der gør det lige så nemt, som var det din almindelige netbank. Du kan selvfølgelig starte småt, og så lære det hen ad vejen. Jeg har virkelig også dummet mig mange gange på det her, mand. Men det er også derfor, jeg er her nu. Kryptovaluta er hverken himmel eller helvede. Det er en teknologi. Og som det er med al teknologi, så handler det om, hvordan vi bruger det. Der florerer så mange myter om kryptovaluta. Hvis ikke man får dem punkteret i tide, kan det koste en dyrt. Jeg har lavet masser af fejl undervejs. Og mit mål med KryptoKlar er ret simpelt. Du skal ikke begå de samme fejl som mig. Så hvis du vil lære mere uden at falde i klassiske fælder, så husk at abonnere. Så behøver du ikke at gøre ligesom mig, hvor du fejler først og lærer bagefter. Hvilken myte har du hørt flest gange? Og hvad tror du selv på før i tiden? Smid en kommentar og del video, helst med nogen, som stadigvæk tror, at kryptovaluta er fup. Denne video er ikke finansiel rådgivning. Jeg er ikke uddannet rådgiver, men en privatperson, der deler ud af egne erfaringer og den viden, jeg selv har opsøgt og lært. Du har altid selv ansvaret for dine beslutninger.